Hej, mit navn er Jesper. Til Faglig Fredag, der vil jeg holde et oplæg, der hedder Hvorfor Python? Hvorfor nu? Traditionelt set, så plejer vi at vælge teknologi overvejende ud fra de tekniske ting alene. Hvilken syntaks har det? Er det genkendeligt for mine programmører, eller er det totalt anderledes? Hvilke konstrukter er der i sproget? Er det objektorienteret? Er det funktionelt? Er det funktionelt nok? Hvad er opstartstiden for mine programmer? Hvor mange ressourcer, der i blandt RAM, bruger det, når det kører? Alle de tekniske betragtninger er bestemt interessante, men de er måske ikke så interessante, som de har været førhen. I dag har vi en overflod af sprog at vælge iblandt. Python er et fortrinligt sprog, men det er et fortrinligt sprog iblandt mange fortrinlige sprog. Det er min opfattelse, at Python besidder både et interessant sprog, men også et miljø, som ganske få andre sprog kan matche. Vi kommer blandt andet ind på, hvor lang tid Python har eksisteret, hvem der bestemmer, hvordan finansieres projektet i dag. Vi kommer også til at kigge på selve økosystemet omkring det. Deriblandt, hvordan man installerer og finder og administrerer pakker. Hvordan er dokumentationen, og hvilken kvalitet har dokumentationen? Målet med oplægget, det er forhåbentligvis at overtale dig til at tage Python med i dine betragtninger, når du står for at skulle vælge teknologi til nye projekter. Og det er, enten du ønsker at komme hurtigt fra start, eller have et projekt, der holder i længden. Ha ha ha.